Hey, hvad så, DCC? Det er Christian, som er tilbage med en lille video. Jeg smider en lille commentary ud til jer, hvad vi skal snakke om i dag. Og hvad I nok kan gætte jer til frem på grund af titlen, det er, at DCC har fået sig en ny lille uploader slash godkender slash i det hele taget person, som skal hjælpe Drex med at styre kanalen. Og det er mig, Christian fra Vazir Gaming, aka bare Mr. Vazir, som jeg godt kan lide at blive kaldt nogle gange. Prøver at få det sat lidt ud, går ikke så godt. Nå, hvad jeg lige kan fortælle lidt om mig selv, for dem der ikke rigtig har forstået, hvem jeg er endnu. Jeg er en commentator, jeg har min egen lille kanal, der hedder Vazir Gaming. Jeg har været i gang i et år nu på den kanal. Har dog været i gang med YouTube længere end da, men selve den kanal har været i gang i et år. Har altid interesseret mig voldsomt meget for commentaries. Har også været lidt over i Let's Play genre, men jeg er gået fra det igen på grund af, at jeg følte to år min kanal, og jeg morede mig ikke rigtig med det. Jeg er blevet det nye medlem af DCC på grund af, at flere grunde. Et, jeg har en gigantisk passion for det danske commentator community. Jeg vil så gerne se det vokse, jeg vil så gerne være en del af det, og jeg vil så gerne bare hjælpe det bedst muligt, jeg kan. Og jeg har prøvet det ved at lave en lille noget på min kanal, der hedder Vazir Lørdag, og Vazir Lørdag, det går ud på, at jeg uploader en af mine subscribers videoer på min kanal. Og det tænkte jeg, det kunne jeg booste lidt, og jeg har prøvet mange forskellige måder. Jeg har været med til at starte en kanal, en community kanal dog, som baseret også på Let's Play, men også commentaries, som så heller ikke er en del af mere med nu. Og nu er jeg her, fordi at jeg igen stadigvæk vil støtte communityen, og jeg vil gerne hjælpe det på vidt mulige måde. I skal ikke tage at klippe i baggrunden, jeg ved godt, det går lort til, men jeg var desperat efter klip. Og jeg er ikke kendt for at være god til Call of Duty, tværtimod, jeg er mere kendt for at være lidt provokerende i min mund. Så I kan se frem til, at der bliver uploadet mere på DCC. Jeg har allerede været over til mine subscriber og sige, hey, kom lige i gang, og kan I ikke lige komme herover og lige subscribe lidt. Og jeg håber virkelig til personer, der sidder med lige nu, at det her det er en dør for jer til at tænke, så nu er det tid til at sende min commentary ind, til at sende min montage ind. Det er alt er godkendt. Bare det har noget med Call of Duty at gøre. Husk det. Det her det er et Call of Duty community. Det er ikke bare lidt. Det er ikke bare commentaries og hvad hedder det, montages. Det er alt hvad du kan byde på. Og vi tager så gerne imod det, hvis det er det har en, hvis det følger vores standarder selvfølgelig. Vi uploader ikke bare alt. Det er I selvfølgelig godt klar over, dem der har været subscribed et stykke tid nu. Men jeg håber I ser frem til lidt mere af mig, og selvfølgelig også Drex, når han nu lige for tid. Han har selvfølgelig også travlt, den dejlige dreng, men det er der ikke noget at gøre derfor. Så jeg er her bare for at hjælpe. Ellers er der ikke andet end at sige, jeg håber vi ses i fremtiden. Det er Christian, så er noget. Vi ses.